Hej hej, jeg hedder Charlotte K. og nu er det blevet tid til, at jeg igen går live her på min Facebook-side. Det gør jeg en gang imellem i nogle perioder, og lige nu der er det en periode, hvor jeg går i gang live. Og det skal handle om i dag, det er, hvordan at du selv kan designe sådan nogle kanter her, nogle blonde kanter, når du har strikket et sjal. Her der har jeg for eksempel strikket sådan et trekantsjal. Og det kan alle strikke. Det er meget, meget basic og meget, meget let. Og det er strikket heroppe fra toppen af og ned. Og så til sidst så har jeg haft alle de her masker her åbne. Og jeg vil nu vise dig, hvordan at du super let selv kan designe den her kant her, som der skal på dit sjal, og hvordan du så lukker af med den her kant. Og ovenover videoen, der har jeg linket til opskriften på den kant, som jeg lukker af med på mit sjal. Så der er den altså skrevet ned, og der kan du se den. Hej Berit, velkommen til. Hvor er det dejligt, at du har tid til at se med her en helt almindelig torsdag kl. 12. Så jeg tager lige en sip kaffe. Noget af det, som der er rigtig godt at have, når man skal i gang med at prøve at lidt lege med design selv, det er jo selvfølgelig en masse mønsterbøger. Det her, og du ved jeg godt, den er spejlvendt. Den her, den er på engelsk. Hej Angelina. Og det var en af de første mønsterbøger, som jeg købte, da jeg begyndte at designe. Og den har jeg faktisk været rigtig glad for. Den har jeg brugt lige siden. Så vi siger, at det her det er altså tilbage i 2007, eller sådan noget, jeg har købt den. Og den er fyldt med alle mulige mønstre, og også hulmønstre, der kan bruges på kanten. Men det behøver jo ikke at være den her mønsterbog. Der findes et hav af mønsterbøger derude. Så har jeg været rigtig glad for i forbindelse med, at til næste år, så skal min, jeg holder jo sådan en live online kursus, der varer 5 uger 2 gange om året, som, hedder strikkebootcamp, og næste år, der skal det handle om sjaler. Så i den forbindelse, så har jeg købt sådan en bog her fra Estland. Og det er sådan nogle sindssyge vilde blonde sjaler. Det er slet ikke det, vi skal snakke om nu. Men der er man simpelthen inde og kigge på, hvordan at sådan nogle mønstre her, og det er jo sådan noget, der er strikket, sådan det, man virkelig kalder lace eller blonde strik. Lidt større pinde, meget, meget tynd garn, og hvordan man ligesom får det til at fungere. Så, og så kom Majbrit med, og Janni, og Nina, og Lene. Så, og Majbrit, du bliver helt i tvivl om, hvilken profil du ser med fra. Du ser med fra din egen, kan jeg sige. Hvad hedder det? Lige her, der har jeg lige taget lidt af kanten, som jeg har fået sat op på min blocking pad her, eller hvad man skal kalde det, sådan en blød skum en. Man kan købe dem som sådan noget rigtigt udstyr. Det skal jeg nok lige linke til efterfølgende. Det har jeg ikke linket til nu. Det eneste, jeg har linket til, det er simpelthen pdf'en til den her opskrift på præcis denne her kant her. Og jeg har brugt sådan nogle T-pins her. Man kan meget, meget vel bruge børnenes gamle aflagte af de her, hvis man har sådan nogen. Eller man kan også nogle gange få dem i Netto, hvor de sådan er til auto. Det har jeg brugt i mange år, sådan nogle sorte nogen, men her for en lille års tid siden, der besluttede jeg mig for at investere i sådan et rigtigt sæt for prym. Eller nej, Knitpro tror jeg det er fra. Og så de her pinde her. Og på et eller andet tidspunkt, når jeg er færdig med det her sjal her, så vil jeg også vise, hvordan jeg bruger blocking wire. Men det her, det var bare lige for, at du kunne få en fornemmelse af, hvor flot kanten den bliver. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få den i rammen her. Godt. Og jeg vil jo vise lidt om, når jeg strikker den, og jeg vil også vise, hvad det er, at der ligesom har været vigtigt i forhold til at kunne strikke den. Nu skal jeg lige se her, nu gik der noget galt i min strik, så jeg tabte mine masker. Åh nej, 2, 4, 5, der skal lige være 2 omslag her. Bum bum, jeg retter lige, og så er jeg klar til at snakke igen. Jeg tabte en maske. Sådan der. Det er ikke altid lige nemt, når man har strikketøjet liggende her flagrer på pinden, og man har glemt at sætte sin pindestopper på. Det kender I nok godt. Så den der. Godt. Lige om lidt, så vender jeg kameraet om. Men inden da,
Der vil jeg lige sige, at lige om lidt i begyndelsen af december, der lå, eller lige før begyndelsen af december, i slutningen af november her, der lukker jeg op for sådan en pop-up medlemsgruppe, hvor man ligesom kan prøve, hvordan det er at være med i min online medlemsgruppe. Så sådan en lille kort pop-up gruppe. Så hvis man allerede går ind og henter pdf'en her, så står der, man kan hente den uden at tilmelde sig, men man kan også tilmelde sig mit nyhedsbrev. Så får man nemlig lige sådan en lille besked om, at nu er det nu, at den her pop-up gruppe, den kommer. Mit nyhedsbrev, det er meget, meget sjældent køb, køb, køb. Det er rigtig ofte 80-90% af tiden teknikker og gode vejledninger og gode råd i forhold til det her med at strikke. Jeg hader selv sådan nogle nyhedsbrev, der kun skinner af kom og køb mit produkt, hvor er det fedt, skynd dig at købe, dem hader jeg. Dem afmelder jeg mig fra lige med det samme igen, fordi jeg vil gerne inspireres i et nyhedsbrev. Og det synes jeg jo, mit nyhedsbrev det gør. Men kom med, nu vender vi kalorius her. Sådan her. Godt. Yes, og I har lige stået på en stak bøger her. Børnebøger. Sådan der. Så skal jeg lige have den spændt. Og det er jo det der med, at telefonen den er lidt tung til den her tripod, som den står på. Så jeg skal lige have gjort lidt her, for at I ikke vælter. For det går jo ikke. Sådan der. Jeg beklager rysteriet. Allerførst så vil jeg lige vise jer, hvordan at siden ser ud, som I kommer ind på, når der I trykker på linket ovenover. Der trykker I simpelthen bare på den her, der hedder hent gratis her. Så får I pdf'en lige med det samme, uden noget som helst. Men hvis du nu tænker, at det der nyhedsbrev der, det vil jeg rigtig gerne, så skriver du din e-mail her, som du gerne vil modtage på. Og så skriver du dit fornavn her. Og så kommer der igen en e-mail med linket igen, så har du linket liggende i din e-mail. Godt. Og kommer vi lige ind til kanten. Den ser nemlig sådan her ud. Jeg lægger den hernede. Sådan der. Og prøver at gøre den lidt større. Det kan jeg ikke få lov til, for jeg er inde i Dropbox. Nå, det er også lige meget. Bare at jeg kan læse den, så jeg tror faktisk, jeg rykker den ud af billedet, fordi nu er den lige mere forstyrrende, end den er hjælp for jer. Jeg troede lige, jeg kunne få større op. Det kan jeg ikke. Det, jeg har gjort her, når jeg er færdig, jeg har alle mine masker her for sjælet. Masser og masser af masker. Dem har jeg her for sjælet, og jeg har nok 400 og nogen masker, som der skal lukkes af. Og normalvis så vil man jo bare lukke dem af, men det jeg gør nu, det er, at jeg lukker af med den her lille fine blonde kant. Og når jeg har valgt denne her blonde kant her, så er det fordi, den faktisk bare kun går over fire pinde, og er super let at strikke. Nu skal jeg lige tælle 2, 4, 6, 8. Og jeg har de masker på pinden, jeg skulle lige se, om jeg havde fået rettet rigtigt til. Det gør det rigtig let. Jo flere pinde, at blondekanten her, den går over, jo mere skal man huske, men jo mere skal man også være opmærksom på, at masketallet på sjalet skal være delbart med. Den her, den går over fire pinde, og på hver anden pind, der strikker jeg sammen med mit sjal. Det betyder altså, at maskerne på mit sjal skal være delbart med to. Jeg skulle til at sige med fire, det skal det jo ikke. Så nu vil jeg lige vise kanten her. Og jeg er på pin 2 til at starte med, fordi jeg har slået masker op i forlængelse af arbejdet her. Sådan der. Og så starter man på anden pin, fordi så har man maskerne, og så starter man på anden pin. Sådan her. Godt. Så siger jeg lige her, to ret. Sådan, en drejet ret. Eller nej, jeg er på anden pind, og når man har slået sine seks masker op, så er man på første pind. Det var noget værre vrøvl, jeg sagde. Sådan der. Så har jeg strikket den her drejet ret, og så skal jeg to ret sammen. Sådan der. Slå om. Skal være sikker på, at jeg er det rette i sted. Jeg kan se, at jeg læser forkert nu. Det, jeg beklager. Det er live, det her. Så, når jeg havde strikket to ret sammen, det har jeg her. Jo, så er den rigtig nok. Slå om. En ret.
og så skal jeg strikke, eller to ret, og så skal jeg have strikket denne her maske sammen med denne her maske her. Og der har jeg skrevet drejet ret sammen. Det betyder altså en indtagning, der peger mod venstre. Men drejet ret sammen, den strikker man jo sådan her bag i. Og så ligger den så her. Så er det, den kommer til at ligge her som den her flotte lænke på retsiden. Men det er jo ikke min favorit. Nu skal jeg lige have maskerne til at vende rigtigt sådan der. Min favorit, den hedder Ny Forbedret LLS, eller New Improved SSK, hvis man nu strikker engelsk. Det er, at jeg strikker ind i den her maske her, drejer herom, stikker ind bag i næste maske, og så strikker jeg ligesom igennem det hele. Og du kan nok godt forstå, hvorfor jeg ikke har taget den, beskrevet den rigtigt i opskriften, for det vil man jo ikke kunne forstå, hvis man læser det. Den skal næsten ses. Så er jeg på tredje pind. Løft en maske vrang løs af med garnet holdt på vrangsiden. Og det er vrangsiden, jeg har fremme. Garnet ligger på vrangsiden, og jeg løfter den her over vrang løs af. Det betyder altså, at jeg stikker ind i den sådan der. Godt. To ret sammen. Og de kan være lidt svære at komme ind i. Slå om, og så fem ret. 1, 2, 3, 4 og 5. Og så er jeg på fjerde pind. Jeg viser lige alle pindene, eller alle fire pinde her, så det vil sige, at jeg har to pinde nu, jeg viser. På fjerde pind, der skal jeg igen lukke sammen. Men først så skal jeg lige lukke to. Så jeg strikker to her. 1, 2. Og så har jeg jo en maske herover. Og nu skal jeg så lukke to masker. Altså jeg skal strikke, hvad hedder det, to ret sammen. Sådan der. Og når jeg strikker to ret sammen, så strammer jeg altså lige lidt til, for ellers kan der godt komme sådan lidt fnillerfnaller her. Sådan der. Så har jeg strikket to sammen her. Så siger jeg to ret. 1, 2. Og så var det igen den der to drejet ret sammen, hvor jeg foretrækker Ny Forbedret LLS. Sådan der. Bum. Så vender jeg arbejdet. Nu er jeg strikket. Nu er der blevet lukket i alt, mens jeg har set med, der er blevet lukket to masker fra sjalet. Og så er der nogen, der siger, det tager lang tid. Jamen, det gør det. Men forestil jer lige, at det faktisk næsten er 8 pinde, I strikker ekstra. Så hvad, hvor lang tid tager det at strikke sådan 8 pinde? Så jeg vendt her. Så siger den igen, en vrang løs af med garnet holdt foran arbejdet her. To ret sammen. Slå om. Øppedøp. Sådan der. Slå to gange om pinden. 1, 2. Og en ret. Sådan der. Der kan I godt se, den der med at slå to gange om pinden, det var den, vi havde før, der også lå. Nu skal jeg lige tælle. 2, 4, 6, 7. Der er noget galt. Jeg skal have 8 masker. Det er ikke sådan, når jeg snakker og er live. Sådan der. Så strikker jeg lige baglæns, så får jeg også det med. Det er en meget god idé, det der med lige ind imellem at få talt sine masker, for noget er gået galt. Jeg tror, jeg har glemt et omslag hernede på fjerde pind før. Sådan der. Får jeg lige vendt det hele her. Og får travlet op. Jep. Jeg mangler et omslag hernede, kan jeg se. Og så skal jeg lagt min maske rigtigt. Så får jeg også lige med, hvordan man lige sørger for, at det hele det vender rigtigt her. 1, 2. Så jeg havde altså her nede på pind 4. Luk to masker af. Der er nu en maske på højre pind. To ret sammen. Slå om. Der skulle have været et omslag her. Kan I se? To ret sammen. Slå om. To ret. 1, 2. Og så drejet ret sammen. Jeg synes nok, jeg kunne fornemme, der var noget galt. Sådan der. Så vender jeg igen. Og så er det pind 1. Vrang løs af med garnet holdt på vrangsiden. To ret sammen. Slå om. To ret. Nu er det rigtigt. Og så det slå to gange om pinden, og det er altså bare 1, 2. Sådan her. Jeg kan se allerede nu her, at lige om lidt, når den her video her den er gået live, så går jeg ind og gør det i PDF'en. Det kan jeg nemlig gøre lidt, men den skal lige ligge og være live en lille halv times tid.
så går jeg ind og opdaterer pdf'en og laver et videolink, sådan så I har videolinket i jeres pdf. Men der går altså lige et øjeblik, før jeg kan gøre det. Skal jeg lige vise en gang til, hvordan jeg strikker hen over de her to her. Og det er jo de her to omslag her, det er dem, der giver det her store hul, som jeg rigtig godt kan lide. Så jeg er jo altså på pin 2 nu. Så siger jeg 2 ret. Se her, 1, 2. Og så får jeg strikket den første maske her. Så skal jeg passe på, at den ikke ligesom falder af. Og for at kan få strikket den, for at ligesom er noget at strikke i, så er jeg nødt til at strikke den drejet ret. Og det er derfor, der så står drejet ret. Bum. Sådan der. Så var det 2 ret sammen. Slå om. 2 ret. Og strik sammen med arbejdet hernede. Og det var den der nye forbedret LLS, som jeg også lige viser her igen. Dyb. Skal lige se. Ligger den rigtigt? Det gør den ikke. Sådan der. Dyb. Og så ind bag i herom. Sådan der. Og så igennem det hele. Sådan. Og det giver jo ligesom den her flotte lænke. Jeg kan rigtig godt lide den her lænke her sammen med alle de her retriller. For hele sjalet her, det er bare basic retriller. Og det er sådan et regnbuefarvet sjal her med nogle mega lækre farveskifter. Jeg vil lige vise, det her det er på ingen måde sponsoreret af Hobby. Men garnet, det er fra Hobby. Det hedder Dolce Cashmere, og det ser sådan her ud på forsiden her. Det er 65% ny ren uld, 25% polyamid for ligesom at give lidt hold. Det er det, der giver elastikken i garnet. Og 10% cashmere. Sådan der. Og heroppe, der kan man se farven her. Det var den, der nok var interessant. Farven, den hedder 01. Og det her, det er jo som sagt ikke en reklame for, hvad hedder det, for de her hobbye. Men jeg synes bare, at garnet er enormt pænt. Og kanten, når den bliver strukket ud, så kommer den jo til at se sådan her ud. Sådan der. Og hele farveforløbet, den starter med sådan lækker gul, går over i lidt orange, bliver pink, går over, bliver lidt lilla, bliver blå. Og så kommer den med den her grønlige farve her til sidst. Og jeg er i gang med noget garnkylling her. Jeg skal se, om den simpelthen kan holde til, at jeg får hele kanten strikket i denne her. Her der er brugt et nøgle bare. Og jeg er lidt i tvivl, om jeg skulle have været startet kanten lige lidt før. Men nu får vi at se. Hvis jeg skulle det, så må jeg jo lige lidt tilbage. Sådan der. Jeg kører lige op her igen, og så får jeg lige vendt kameraet her. Sådan. Se herover. Leia, hun laver blade lige nu her i dagplejen. Sådan der. Så skal jeg lige have vendt igen. Halløj. Sådan. Og sådan der. Men det er jo som sagt bare de her helt almindelige basic sjaler. Det her, det er det sjal, der hedder Charlottes yndlingssjal. Det er jeg jo helt vild med. Og det er strikket på lidt store pinde, på pin 9, og har sådan 3 masker her i midten. Det sjal, jeg havde liggende hernede, det havde bare 1 maske i midten. Og det bestemmer man jo lidt selv, når man laver de her. Over i min medlemsgruppe, der er det sidste emne, som de har haft den her gang. Min medlemsgruppe er lige lukket ned. Der er det sidste, forløb, de har haft, det har handlet om sjals konstruktion. Så der har de haft sådan nogle små forskellige sjalskonstruktioner. Og så er meningen så, at de selv skal prøve at strikke et sjal. Og ud for de her sådan små minisjaler her, der kan man faktisk bare blive ved med at strikke, og så bliver de større og større og større, og så til sidst så har man et sjal. Og det kompendie, det bliver jo ved med at ligge i min medlemsgruppe, så der er ikke åben for min medlemsgruppe nu, men hvis man nu tænker på et tidspunkt, jeg vil gerne være med, så ligger det her materiale altså derinde. Og min medlemsgruppe, den handler rigtig meget om, at jeg kører et lille forløb af, et lille undervisningsforløb online, og så har man sådan 14 dage, 3 uger, hvor man ligesom kan arbejde med forløbet, og så, og så går vi i gang med et nyt forløb, og det foregår her på Facebook, det hele. Indtil nu, der har jeg kørt i en helt almindelig medlemsgruppe, og den lukker jeg så fuldstændig ned og åbner en ny en op, fordi jeg har fundet ud af, at Facebook kører med de her moduler her, så der kommer simpelthen sådan nogle moduler op, men det vil jeg fortælle om meget mere om i min pop-up-gruppe, der jo åbner her i slutningen af november. Jeg kan ikke sige den eksakte dato, for jeg har ikke planlagt det så super godt. Sådan er mit liv. Jeg er ikke verdens mest planagtige.
Og Charlotte, du spørger, om der er et mønster på sjalet. Det, jeg har på, eller det, der ligger på bordet? Så jeg kan godt lige vente og svare. Charlotte. Jeg hedder også Charlotte. Det er et meget pænt navn. Jeg kan sige, at det, som jeg har på her, det findes der et mønster på. Det hedder Charlottes yndlingssjal, og det skal jeg nok lige linke til. Den kunne man også sagtens bruge som basic til det her, og så bare tilføje den anden kant, som du får gratis her. Den ligger jo ovenover videoen, pdf'en til den. Og så slutter man bare med den her kant. Her er den lavet på lidt tyndere pinde, her er den lavet på lidt tykkere pinde. Det er ligesom siger, når man... Og hernede der er der brugt ja, den på bordet. Den findes der ikke en opskrift på, men kanten får du opskrift på. Den ligger jo lige her ovenover videoen. Det, som der er med, hvad hedder det, med det her garn her, det er, at man, jeg synes, 100 gram af løb af den her, og den, hvad hedder det, den har cirka, nej, der er 200 gram, og den har 700 meter i sig. 700-800 meter, synes jeg, er rigtig godt, når man skal strikke sjaler. Og så gør jeg det, at jeg altid strikker 1-2 pinde tykkere end det, som der står her bag på banderolen. På den her, der står der pind 3,5-4 mm, og jeg strikker på pind 4, og det har åbnet sig sådan ret flot, synes jeg. Så der er jeg virkelig bare gået en halv pind op. Men oftest, så vil jeg gå en, eller hvad hedder det, 1-2 pinde højere op, for at det ligesom åbner sig lidt mere. Så ja, den der ligger på bordet, den bliver en del af min strikkebootcamp 2020. Så den kommer der ingen opskrift på. Det eneste der er, det er at der ligger den her kant. Og så er basen præcis den samme som den jeg har på mit yndlingssjal her. Altså et helt almindeligt basic op fra jer ned trekantssjal. Så jeg vil sige tusind tak fordi at du tog dig tid til at se med sammen med mig i dag. Og nu her cirka en time efter, at den her den har været live, altså klokken 13.30 cirka i dag, der kan man hente pdf'en med videoen i. Lige nu, der ligger videoen ikke i pdf'en, der kan du bare hente pdf'en uden. Og dem, der har tilmeldt sig den på nyhedsbrev og allerede har skrevet sig på nyhedsbrevet, de får et nyt nyhedsbrev på fredag, hvor det er, at videoen den ligger i. Så tusind tak, fordi du så med. Det har været fedt, og det er dejligt at være live her på min Facebook-side igen. Ha' det rigtig godt. Hej hej.